Jeg er Carsten Lang Jensen, advokat. Mit firma laver byggesager, juridisk sagsbehandling i forbindelse med byggesager. Altså, vi er jo nogle 20 jurister her i det samlede firma Hohmann. Det er et kontorfællesskab, men altså med hver vores specialer. Jeg hjælper alle parter i en byggesag. Det kan være bygherren, entreprenøren, arkitekten. Mange gange er det samme problem, bare set fra forskellige vinkler. En typisk sag er enten en rådgivning eller en tvist, så det kommer lidt an på, om klienten har en egentlig, kan man sige, juridisk tvist, der skal løses, eller om klienten har brug for en udtalelse eller bistand i forbindelse med en tilrettelæggelse, f.eks. af et udbud. De fleste sager starter i byretten eller i voldgiftsretten, hvis det er erhvervsbyggeri, og sagerne bliver afgjort i byretten. Hver sag er altid for mig et spændende blik ind i en helt ny verden, og jeg kaster mig over den med stor interesse de første bilag, der kommer ind. Så de kan forvente, at jeg ser personligt på sagen fra starten og følger den til måls. Og så kan de forvente, at jeg er omkostningsbevidst. Der bliver en dialog omkring, hvad det koster, uanset om det er privatpersoner eller erhvervspersoner. Altså, min vision er at hjælpe folk til at få løst deres problemer. Det er det, jeg er her for. Jeg elsker at løse folks problemer, simpelthen. Det er det handler om.